harmonere i og med lige præcis der, hvor du er på banen. De der menuer skal nogle gange gives præcis på nogle gange, eller optimalt på de steder på banen, for at de har indvirkning på de steder på banen. Og jeg synes, det er for... jeg synes, det er for... Ej, der er problemer. Nej. Hvad sker der nu for Kevin? Der er problemer. Det lyder som gearkasse. Nej. Så er det slut for Magnussen her på omgang 30. Radiomeldingen ikke klar, der kommer... No power steering. Slow down and box, no gear shift, no shifting. Oh man, I just cannot believe this. Fuck this. Okay, have a look to the traffic behind the box, Kevin. Slut for Kevin Magnussen. En ærgerlig weekend. Og det er spørgsmålet, Tom Kristensen, om der ikke var et problem på den gearkasse. Alligevel, du nævner, de siger til ham ingen gearskift. Han siger selv, det er power steering. Altså, det er servostyringen, ikke? Men... Jo, hydraulisk problem. Det er svært at sætte sig ind i, men det lød ikke godt. Der var meget clunky, da han går ud af sving 4. Det er surt, og det er hårdt. Man er utålmodig for at vise de ting, man netop har, og man har en bil her, der leverer. Det er meget, meget synd for Kevin, og det er stærkt, at han bliver ved med at levere de her ting. Men det positive skulle han have taget med, eller skal han tage med, og det vil være, at jeg er helt sikker på, at han havde startet som 6-7, maksimalt 8, hvis problemet ikke var indtruffet i går. Ja.